Som frivillig i Blå Kors eller i andre frivillige organisationer kommer man ud for mange forskellige typer af oplevelser. Nogle af dem er glædelige og berigende, og rigtig mange af dem har man en oplevelse af at være til nytte og være til god hjælp, og er på alle mulige måder positive. Men nogle af dem er udfordrende og vanskelige. Man kommer i situationer, hvor man har en oplevelse af at komme i afmagt. Man ved ikke, hvad man skal stille op her. Nogle er pressede og ubehagelige, og måske har man en oplevelse af at blive utryg, og det sidder i kroppen i lang tid efter. Nogle gange har man en oplevelse af, at man kommer til at tage det med hjem, og svært ved at lægge nogle af de oplevelser fra sig. Og det kan nogle gange sådan samlet set blive en oplevelse af, at det bare bliver for meget med det hele. Supervision er ikke altid en løsning på alt det. Men supervision kan fungere som en god støtte, en god sparring, en god hjælp til at håndtere nogle af de situationer, blive klogere på nogle af de situationer, og kan være en god hjælp og en god ressource i ens arbejde som frivillig. Når man går ind i frivillig arbejde, vil man typisk være motiveret af at være til nytte og være til hjælp for andre mennesker. Det er ligesom den energi, man går ind i arbejdet som frivillig med. Men udover at have den energi med, så er det faktisk også nogle andre ting, der er vigtige. Det er vigtigt at have en bevidsthed om, hvad det er for en rolle, man har som frivillig. Man er jo ikke professionel, men alligevel det at have en bevidsthed om, at det er nogle bestemte ting, man byder ind med, og nogle bestemte ting, man ikke byder ind med. Nogle bestemte ting, man har at byde på. Men det kræver, at man har en viden om den opgave, man skal løse. Det kan fx være en viden om de gæster, man kommer til at møde, deres baggrund, de behov, de kan have, de måder, man kan møde dem på. Og det kan samtidig være vigtigt at have et kendskab til den organisation, Blå Kors, hvad det er for nogle værdier, hvad er det for nogle holdninger, som Blå Kors har. Og for at kunne håndtere den del, der er det selvfølgelig vigtigt, at man er klædt på af organisationen og ens ledere. Samtidig så er det jo også sådan, at når man går ind i frivillig arbejde, så gør man det med sin person. Man gør det med sin personlighed, med sin historie, med sine erfaringer, med sit temperament, med værdier og med motivation. Hele den pakke har man med ind, så man er i det med hele sig selv. Og hele det sig selv, når det kommer i spil, jamen så kommer det jo til at fungere på fordel og på ulemper. Og i den forbindelse, der er det vigtigt og godt at have kolleger, som kan give en feedback, give en sparring, give en god hjælp i forhold til, hvordan man finder ud af at udfylde sin frivillige rolle på den bedst tænkelige måde. Men når man går ind i frivillig arbejdet, så er det også vigtigt at være opmærksom på, at man ikke forventer at få dækket sine personlige, private behov. Det er stadigvæk familie og venner, der skal klare den sag. Alt det her, det er en stor mængde at skulle forholde sig til. Og det er der, hvor supervision helt sikkert kan være en god hjælp. Supervision, det er en dialog, hvor man kan undersøge og blive klar på, hvad det er for en udfordring, man står i. Så at sige, få dem foldet ud og blive bevidst om, hvad det er for nogle udfordringer, man står med. Og så er det samtidig en dialog, der skal hjælpe med at finde nogle nye løsninger, nogle modeller for, hvordan man kan håndtere noget. Og det er ikke terapi. Så supervision er ikke et spørgsmål om, at man skal ind og grave, men det er et spørgsmål om at bruge det som metode til at blive bedre til og mere tryg ved og mere afslappet i at være i sin frivillige rolle. Så målet for supervision, det er at blive klogere på noget, det er at vide noget, man ikke vidste før, det er at få klarhed med noget. Samtidig med, at det er det at få metoder, få redskaber, så man kan noget nyt og kan noget mere. Igennem supervision kan man få hjælp til at få klarhed på, hvad det egentlig er for en opgave, man skal forsøge at løse, hvad det er rollen, som frivillig den indeholder. Men igennem supervision kan man også få hjælp til, når man er låst fast i en bestemt situation, og få undersøgt, hvad den situation handler om for en, og få løsnet op for den. Og man kan få hjælp til at sikre, at man ikke brænder ud i rollen som frivillig, at man er i stand til at lægge den fra sig, når man tager hjem fra en frivillig aktivitet. Og man får naturligvis også mulighed for at kunne tale om gode situationer, givende situationer, og sammen med sine kolleger undersøge, det gik godt i går, hvad var det egentlig, der gjorde, at det gik så godt, som det gik? Hvad var det, vi gjorde, som var anderledes end det, vi plejer at gøre? Så man også kan
bruge det positive, og det ikke altid er fokus på det problematiske eller på det negative, men det er alle de oplevelser, man har, som man sammen med sine kolleger får muligheden for at vende og undersøge og blive klogere på. Og altså først og fremmest for at være god til at være i frivilligrollen, men bestemt også lige så vigtigt for at passe på sig selv, for at finde ud af at kunne være i det her uden at blive brændt ud. Jo, når man er i sin frivillige rolle, og man har en oplevelse af, at der er et eller andet, der udfordrer en. Man er måske ikke helt klar over, hvad det er, men der er et eller andet, der går ind på, som man er svært ved at lægge fra sig. Det kan fx være en følelse. Det kan være en følelse af at være utilstrækkelig i en bestemt situation, at blive magtesløs. Man møder en gæst, som man får en stærk empati med, men har svært ved at finde ud af, hvad man skal op med den. Det kan også være, at man oplever, at man bliver irriteret, eller man bliver vred. Det kan i det hele taget være forskellige typer af følelser, som efterlader en med en bestemt stemning, som man ligesom ikke kan ryste af sig, og som måske følger med, når man går hjem fra den frivillige aktivitet, man er i. Det kan også indimellem være en adfærd. Det kan være noget, man selv gør, som man undrer sig over, og måske ikke har det særlig godt med. Måske en måde, man forvalter for eksempel en irritation på. Eller, og nogle gange er det hvor det bliver rigtig sårbart, det er, når man har en oplevelse af, at der er en kollega, der gør noget, som man undrer sig over som problematisk. Så vil det også være godt at bruge supervision som det sted, hvor man kan vente i en sammenhæng, hvor det ikke handler om at skulle pege fingre af nogen, heller ikke af sig selv, men mere på at kunne undres og undersøge noget, og kunne stille sig selv spørgsmål, hvad er det lige, der sker her? Hvorfor sker det lige? Hvorfor sker det for mig? Hvorfor sker det for dig? Det er nogle af de situationer, hvor det virkelig kan være nyttigt at bruge supervisionsrummet som en mulighed. Det kan fx være et emne, som jeg har en oplevelse af, at der er nogle af gæsterne, jeg har mistet engagement, som jeg begynder at undgå. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad der sker med mig i de situationer, men jeg kan bare mærke, at når jeg er sammen med dem, så søger jeg dem ikke. Jeg undgår dem rent faktisk. Det vil jeg gerne have hjælp til. Eller et andet eksempel. Jeg har en oplevelse af, at jeg bliver enormt vred på en af gæsterne, fordi jeg synes, jeg har givet så meget af mig selv for at hjælpe ham med at holde op med at drikke. Men han fortsætter bare, og jeg er ved at miste tålmodigheden og motivationen. Og jeg kan mærke, at den vrede, den synes jeg ikke, at jeg forvalter ret godt, når jeg er sammen med ham. Et tredje eksempel, det er min egen måde at reagere over for gæsterne på, når jeg synes, de gør noget, som jeg har svært ved at forstå. Nogle gange mærker jeg, at jeg kan blive utrolig irriteret. Jeg ved ikke helt, hvordan det skal gøre med den irritation. Jeg tror, jeg kommer til at gøre det på en uhensigtsmæssig måde. Så jeg vil gerne gøre på en anden måde med den irritation. Det kunne være sådan konkrete eksempler på, hvad det kunne være sager, man tager på i supervisionen. Jamen det er jo typisk noget, der foregår som en samtale, som en dialog. Det kan nogle gange være en af en. Hvis man har været udsat for en skræmmende eller en belastende oplevelse, så er det måske der, hvor det kan være vigtigt ret hurtigt at få fat på en supervisor, som kan hjælpe en med at bearbejde en belastende oplevelse. Men det er alligevel det, som er det usædvanlige. Det, som måske er det mere sædvanlige, det er, at man er en gruppe, at der er en supervisor og en gruppe af frivillige, og at man starter op på den måde, at supervisor spørger ind til de enkelte supervisanter, de enkelte frivillige i gruppen, og spørger, hvad de sådan er optaget af for tiden, og hvad de gerne vil have supervision på i dag. Og så tager man en runde på det, og finder ud af, hvilke sager man så skal arbejde med. Og så vil det være sådan, at det er den, der har sagen, den, der har et emne, som kunne være en af dem, jeg nævnte før, som kommer på programmet den dag. Og så foregår den næste del af supervisionen ved, at det er supervisor, og den, der så er fokusperson med sin sag, som tager samtalen. I første omgang vil det så typisk være sådan, at supervisor interviewer, undersøger sammen med den, der har en sag på, hvad det er, der er udfordringen, hvad det er, der er situationen, hvad det er, der er problemet i problemet for den person. Og når jeg bruger den formulering, problemet i problemet, så er det fordi, man ofte bliver nødt til at undersøge lidt mere grundigt, hvordan er det et problem lige bestemt for dig, det her. En anden vil måske ikke have helt det samme problem med det, men lige bestemt, hvad er problemet for dig i det her.
Så der vil man ligesom folde det ud i de spørgsmål, som supervisor stiller, for at få et klart billede af, at det er det her, der er min udfordring. Det er det her, der er svært for mig. Så hvorfor er det så svært for mig at håndtere den situation? Det vil man så undersøge ved at spørge ind til og undersøge ret grundigt. Hvad skete der i situationen? Hvor skete det hen? Hvem var der overfor? Og hvad var det ved din egen reaktion, som du havde det besværligt med? Og i de spørgsmål finder man måske ud af, at hvis der er en ting, det er irritation og den måde at forvalte den på. En anden ting, det er, at der måske ligger nogle andre ting bag. At man måske bliver ramt af en frustration over, at man synes, man gør så meget her, og det hjælper ikke noget. Der har man sådan set fået et bedre problem. Eller man kan sige, at ens problem er blevet mere konkret. Så altså den del af supervision handler om at udfolde og undersøge. På et tidspunkt, så vil man typisk stoppe, og så vil man bede dem, der ikke har en sag på, at fungere som kolleger, som kommer ind med deres tanker, erfaringer, idéer, refleksioner omkring det, de har hørt her. Og det er ikke en diskussion med supervisor og fokusperson. Der lytter supervisor og fokusperson til dem, der snakker sammen, og hører bare, hvad det er, de sådan kommer op med. På et tidspunkt så siger supervisor tak for det, og vender tilbage til samtale med fokuspersonen og siger, var der noget ved det, dine kolleger sagde, som du kunne bruge til noget? Og i den anden del af samtalen, den vil man så typisk bruge til at undersøge, hvilke muligheder kan der være for, at du kan gøre noget andet, end det du plejer at gøre i de situationer. Og det er ofte fristende for supervisor at give nogle gode råd, og det kan også nogle gange være en god idé. Men ofte så vil det samtidig være sådan, at det er bedre at prøve at arbejde med de tanker, idéer, løsninger, som fokuspersonen selv kan komme op med. Fordi ofte vil det være sådan, at man får et godt råd, så tænker man, ja, det er nok sådan, jeg skal gøre, men det tror jeg ikke, jeg kan bruge til noget, fordi jeg har de udfordringer i den forbindelse. Så det vil typisk være rigtig vigtigt, når man giver et godt råd, at undersøge, hvordan kan du bruge det her, og kan du bruge det, og er der nogle ting, der forhindrer dig i at bruge det. Så hele tiden det med at komme op med idéer, men samtidig, hvad kan forhindre idéerne i at blive brugt. Det, der så gerne skulle blive målet i det, det er, at man kommer frem til et punkt, hvor man har udfoldet tingene, udfoldet sagen, hvor man har kigget på, hvilke handlemuligheder kunne der være, hvilken plan kan du lægge op, og så vil man det prøve at aftale. Så hvad vil du prøve at gå hjem og gøre på en anden måde? Nogle gange så er det jo sådan, at den sag, man er på, det er min sag, det er mit problem, og derfor er det mig, der har brug for at få hjælp til mig selv. Men andre gange, der er det måske hele gruppen af frivillige, der har en udfordring med en bestemt gæst, eller noget, som på en eller anden måde mere tilhører gruppen, og der er metoden selvfølgelig lidt anderledes. For der vil man typisk gøre det, at der vil supervisor interviewe eller spørge ind til hver enkelt af de frivillige om deres opfattelse, oplevelse af den her situation, af den udfordring, den problemstilling, de står med. Og så efterfølgende prøve at finde frem til en form for fælles plan og en fælles løsning for, hvordan man kan prøve at gøre noget på en ny måde. Og der vil næsten aldrig nogensinde være fuldstændig enighed. Og man behøver heller ikke nødvendigvis at være enig i den situation. Det man skal, det er, at man skal acceptere den præmis, at man finder en eller anden form for løsning, man kan prøve af for en periode. Og at man aftaler med hinanden, at nu går vi hjem og gør sådan, eller prøver at gøre sådan, og næste gang vi har supervision, så tager vi det op igen og ser, hvordan det er gået. Og så kan det være, at dem, der har været i mindretal, eller dem, der ikke helt tror på løsningen, de har fået nogle nye erfaringer. Og hele gruppen har fået nogle nye erfaringer, som gør, at man kan justere på den beslutning, man har truffet, og prøve noget nyt af. Så det bliver rigtig vigtigt i den sammenhæng, at der er en mulighed for at samle op på det, og evaluere på det, og gøre noget andet. Så kan man typisk bedre være med til at prøve at arbejde positivt på noget, som man selv måske i første omgang var lidt skeptisk i forhold til. Så hvis det er noget med metoden, at det er noget med strukturen, den måde man gør det på, jamen så er der nogle andre ting, som er rigtig vigtige, og som man skal have på plads, inden man går i gang. Fordi hvis supervision skal kunne lade sig gøre, hvis supervision skal fungere, hvis man som frivillig skal have en oplevelse af, at det er nyttigt at bruge tid på, og at det er hjælpsomt, jamen så er det helt afgørende, at man har en god tryghed, når man er i supervisionsrummet eller supervisionsprocessen. Tryghed er simpelthen det allervigtigste, man skal have på plads. Og det er jo ikke, tryghed er jo ikke bare sådan noget, man kan beslutte sig for. Der er simpelthen nogle ting, man skal gøre for at sikre, at der kan komme tryghed.
Noget af det, som er rigtig vigtigt for, at supervision kan fungere for at udvikle den tryghed, jamen det er, at man ikke forsøger at være dygtig. At det er rigtig vigtigt, at der er en fælles forståelse og en accept i gruppen af, at før eller siden, når man arbejder som frivillig, så er det noget, der bliver bøvlet. Så er det noget, der bliver besværligt. Så er det noget, hvor man klumrer i det. Og det skal være helt acceptabelt i gruppen, at det er det, der er udgangspunktet for, at man kan bruge supervision til noget godt. Det er, at man ved med hinanden og med sig selv, at nogle gange er det besværligt, og det er det, som supervision så skal tage hånd om. Så det er altså at have en accept af, at nogle gange så er det svært, at det er også rigtig vigtigt. Så for at få supervisionen til at fungere, er det også rigtig vigtigt at snakke om rammer og grænser. Det vil sige, at man, inden man går i gang, har nogle klare aftaler om, hvad er det her for noget? Hvordan foregår det? Hvordan grænsesætter man i det? Hvordan rammesætter man det? Hvor lang tid er man på? Hvor lang tid foregår en seance? Alle de ting, der handler om at sådan få et godt overblik over, hvordan det foregår, jamen det er med til at øge tryghed. Så det er vigtigt, at man får snakket om det i forvejen. Det er også rigtig vigtigt, at man får snakket om forventninger eller bekymringer. Måske tidligere erfaringer med supervision. Det kan være, at man har haft en oplevelse i en supervisionssammenhæng, at man følte sig klædt af, eller man følte, at man kom til at blotte sig selv, eller man blev kritiseret, så man har fået det sådan her. Og det er helt sikkert, hvis man har den oplevelse, at det er et sted, hvor man bliver kritiseret, at så byder man inget med noget. Man tager ikke nogen sager på. Man garderer sig, at man siger, jeg skal ikke have sagt noget, fordi det er alt for farligt det her. Så det at få afklaret hele den del, inden man går i gang, er også rigtig, rigtig vigtigt. Der er 3 grundregler, eller 3, hvad kan man sige, normer, som samtidig er rigtig vigtigt for, at supervision kan fungere. For det første, så er det rigtig vigtigt, at man har en aftale med hinanden om, at der er en fortrolighed omkring supervision. Det vil sige, de sager, man tager på, de snakker, man har, de måder, man kommer til at vise sig selv på, måske til at blotte en sårbarhed på, at man ved, at det ikke er noget, der kommer til at komme uden for det rum, som supervision foregår i, men at man kan være sikker på, at der er en tavshedspligt, som de andre og en selv overholder. Det er med til at øge trygheden ved, at jeg kan sige, hvad der er vigtigt for mig i den her sammenhæng, og jeg ved, at det ikke kommer nogen andre steder hen. Så er der en anden forudsætning, som er rigtig vigtig. Det er, som er en god norm. Det er, at man er indstillet på, man ligesom har den norm med sig, at man vil være hjælpsom over for sine kolleger. Det vil sige, at de ting, man siger og gør, når man er i reflekterende team, når man er kollega, der giver tilbagemelding på det, som de andre sidder og snakker om. At man er styret af at sige, hvordan kan jeg være givende og hjælpsom og generøs over for mine kollegaer. Fordi hvis man gør noget andet, hvis man bliver fejlfindingsorienteret, hvis man bliver kritisk, jamen så sker den her igen. Så det at have den som en grundnorm, det er, at jeg er indstillet på at være hjælpsom. Så er det regel nummer 2, som er rigtig vigtig. Regel nummer 3, som er rigtig vigtig, det er, at der er respekt omkring grænser. Det vil sige, at hvis man som fokusperson fortæller om en sag, og får nogle spørgsmål, man tænker, nu begynder det simpelthen at gå for tæt på, nu kan jeg mærke, at jeg begynder at blive blottet på nogle måder, som jeg ikke er sikker på, at jeg har det godt med bagefter. Der skal man være helt sikker på, når man siger fra over for det, der skal supervisor og ens kolleger respektere det, med det samme man siger det. Man skal ikke ret mange gange have en oplevelse af, at de ikke bliver respekteret, jamen så gør man sådan her. Og der kan man sige, at det giver selvfølgelig en udfordring for det, hvis man nu har det sådan, at man har haft et samarbejde med en kollega, hvor man har haft en oplevelse af, jamen du gjorde noget i går aftes, som jeg ikke synes var så godt. Hvordan pokker skal man så kunne sige det, hvis man samtidig skal være hjælpsom? En af måden at sige det på, en af måden at arbejde med det på, ved netop at kunne fastholde det med at være hjælpsom og generøs, jamen det er at kunne sige sådan noget som, jeg lader mærke til i går aftes, da vi var sammen. På et tidspunkt, der fik jeg oplevelsen af, at der var et eller andet, der irriterede dig voldsomt. Og jeg havde en oplevelse af, at du reagerede på den irritation. Og jeg bliver nysgerrig på, at jeg vil gerne få en forståelse for, hvad var det egentlig, der gjorde, at du reagerede på den måde? Hvad var det egentlig, der gik der på lige der? Der får man både sagt, der er noget her, som jeg ser som problematisk, og samtidig så får man det sagt det på en måde, hvor det stadigvæk kan være båret af ånden om at være hjælpsom over for hinanden. Så det er 3 elementer, hvis jeg lige skal opsummere dem. For det første, at man kan have tillid til, at der er en fortrolighed. For det andet, at supervisionen er båret af, at man er indstillet på at hjælpe hinanden. Og for det tredje, at man har en oplevelse af, at man kan stole på, at man kan sætte grænser, og det bliver respekteret. De 3 grundregler skal altid være til stede. Og den sidste, det er måske lidt en gentagelse, men jeg vil lige fremhæve den igen, det er,
at det er rigtig godt, hvis man kan få skabt en kultur, hvor det er okay at dumme sig, hvor det er okay at klumre i det, men samtidig, at man er åben og parat til at undersøge de situationer, hvor man selv har en oplevelse af, at der var noget, der var rigtig svært.